Hej, og velkommen til Lær mere dansk. Jeg hedder Jette. Dette er dagens sætninger, nummer 3. Dagens sætninger. Jeg elsker din humor. Jeg elsker din humor. Jeg elsker din humor. Jeg sætter pris på din humor. Jeg sætter pris på din humor. Jeg sætter pris på din humor. Jeg kan godt lide din humor. Jeg kan godt lide din humor. Disse tre sætninger betyder næsten det samme. Jeg ønsker dig rigtig god fornøjelse.